Det er en undergangsroman, og så er det en roman om konsekvens, tror jeg. Konsekvens af, hvad man gør og hvad man ikke gør, og at det følger en igennem livet. Og så er det vel også en roman om tilfældet, om at vi tror selv, det er sådan en relativt prædetermineret liv, vi har. At hvis vi bare sørger for, at vores børn kommer på den rigtig gode skole med de engagerede lærere og spiser økologisk frokost, så er livet godt for dem, og så skal de også nok få en universitetsuddannelse, og så prøver vi at sikre os, at de klarer sig gennem hele livet. Men sådan er livet jo ikke, og der er jo hele tiden det der, den der hårsbredde af alt muligt andet kunne være sket, altså vejen kunne have taget, og det er jo det, der er ekstremt angstprovokerende med livet, og det er jo også sikkert derfor, man forsøger hele tiden at sikre sig. Altså at sikre sig med økologisk leverpostej, eller hvad det nu er, man sikrer sig med, og den rigtige flyverdragt, og at man løber i træningscenteret 4 gange om ugen, og alt muligt. Det er sådan nogle sikkerhedsforanstaltninger. Hvis bare man er kernesund eller et eller andet, så går livet godt. Så det, jeg tror i virkeligheden, det er det, den handler om. Den handler om, at det er sådan... er det jo for mange. Altså, livet går jo heldigvis godt for rigtig mange mennesker. Men det kunne. Altså, der er den der hård spredt af, alt muligt andet kunne være sket. Jeg tror i høj grad, at det har i hvert fald været det, der var mit interessepunkt at undersøge på nogle måder, da jeg skrev. Det har været vigtigt for mig at fortælle det her om, at livet kan forandres på et splitsekund. Og det har været vigtigt for mig at fortælle noget om, at tilværelsen måske ikke er de her den rigtige bil med sikkerhedsairbags ting og samtalekøkken og carport eller hvad det nu måtte være, man synes er vigtigt, men at det er når livet bliver skrabet ind til benet, altså det er der det vigtige sker. Og det er også der, man måske finder ud af, hvem man er som menneske. Og det interessante er jo, at vi nærer jo alle sammen nogle forestillinger om os selv, som hvis jeg havde været med på Estonia, så var jeg helt sikkert en af dem, der både havde lykkedes at få 5 børn og 2 pensionister i en redningsbåd, og selv komme op i den redningsbåd. Vi ville helt sikkert ikke have været en af dem, der havde trampet på andre eller hvad nu. Vi nærer så nogle forestillinger om os selv, som vi desværre ikke ved noget om. Fordi når man handler i krisesituationer, og når man bliver presset ud, så sker der nogle helt andre mekanismer, der går i gang. Og det var i høj grad det, jeg ville undersøge. Hvad er det, der sker med folk? Men jeg ville også gerne undersøge det, uden at være fordømmende. Altså, jeg havde ikke lyst til at fortælle en historie om, at Benedikte er bare en røv, fordi at hun ikke kan nå sig sammen, eller hvorfor hun gør det. Altså, det var ikke det, der var interessant. Så det var nok det, der var det vigtigste i virkeligheden. Og så måske også, nu Benedikte er jo ikke den eneste hovedperson, den anden store hovedperson er skolelæreren Lilja. Og i hendes historie var det nok ret vigtigt for mig at fortælle noget om en person, der på grund af de ting, der hun er flygtningebarn, og som er voksen nu og skolelærer, og hun er kommet alene til Danmark. Hendes far blev slået ihjel under den flugt, hun flygter fra Balkankonflikten i 90'erne, og har selvfølgelig nogle kæmpe ar på sin sjæl over det. Men der var det også vigtigt at fortælle en eller anden form for forsonende historie, altså at man kan have alle de her væren oppe og passe på sig selv og have rigtig mange ar, men hvis man også møder åbenhed og kærlighed og alt muligt, så er det rent faktisk muligt at rykke sig. Så det var også vigtigt at fortælle den her forsonende historie, altså for eksempel at hævn og bitterhed måske ikke er det rette udgangspunkt, det lyder sådan lidt frelst, men det var i hvert fald vigtigt for mig at undersøge med den her karakter, som hun er jo en ret hård kvinde, i hvert fald til at starte med, at man kan godt rykke sig væk fra sine barrikader mod verden.
Og så igen, så har jeg lavet to karakterer, som jeg enormt godt kan lide. Jeg kan faktisk virkelig godt lide begge mine kvindelige hovedpersoner. Så det var da også meget vigtigt at skildre dem med kærlighed, vil jeg sige. Eller i hvert fald med forståelse. Kærlighed måske så meget sagt, men forståelse.